Hej, Rikke Skonner, det er mig, Vino fra Rikke Skonner. Ja, i dag er den 7. december. Ja, det er første fredag i december. Og det er snart gået en uge siden, det var 1. december. Yes! Og vi er nærmere på jul. Ja, vi er snart halvvejs. December går hurtigt, som man siger. Men altså, det bliver også snart nytår. Og vi har en konkurrence i omløb, eller det får vi lige om lidt. Konkurrencen går ud på Øhm, konkurrencen den går ud på, nu skal I høre godt efter. Konkurrencen den går ud på, øh, den går ud på, hvem startede, nej, sæt lige alle lortet. Hvad dato startede Vigos Corner? Skriv det og klokslet i som kommentar. Og så en chance for at vinde en 1,5 liter Pepsi Cola, man. Sponsoreret af Røgade af Unipro. Et godt rock til dig. Nå, men held og lykke med konkurrencen. Oh yeah, baby.